Danmarks pausesignal udsendtes for første gang 28. august 1931. Opgaven, der var givet tårnurfabrikanterne I og F. Bertram Larsen at udføre, var at skabe et pausesignal med et dansk folkemelodimotiv som kendetegn for den danske radiofoni. Jeg stillede den absolute fordring, at apparatet gengav melodistrofen uden bilyde fra toneemnerne, hammermekanismen eller løbeværket. Denne strenge fordring affødte utallige prøver og forsøg, inden man kunne sige at være kommet den ideale løsning af spørgsmålet nærmere. Intet under, at der måtte arbejdes år og dag på denne opgave. Hvad pausesignalets melodi angår, så foreslog magister J.P. Larsen den, der findes i et gammelt lovhåndskrift fra år 1300, Codex Runicus, som er printet med runer på pergamentsblade. Og efter tekstens afslutning er tilføjet 2 nodesystemer med noder og en vedføjet tekst, Drømte mig en drøm i nat, silke og ærlig pæl. Det er den ældste optegnelse af dansk musik til dansk tekst. Der var enstemmig glæde over det danske pausesignal. Luthers superlativer, en fryd for øret, verdens bedste pausesignal. Det ligger jo et par år tilbage, men jeg kan faktisk huske ret tydeligt, hvad der skete med pausesignalet i sin tid. Jeg blev ringet op en eftermiddag af Fridtjof Bertram Larsen, dengang unge Bertram Larsen. Jeg havde haft det at gøre med Bertram Larsen med restaurering af spilleure og lignende. Og han ringede og fortalte, at han skulle lave en pausesignalmaskine til radioen, og kammersangeren, den tids store diktator på dette område, havde fundet frem til, at denne maskine skulle spille første linje, at det var en lørdag aften. Og det synes Bertram Larsen, og det synes jeg heller ikke var nogen helt god idé, fordi man jo uværligt, når man havde hørt det nogle gange, ville sige, hvornår får vi resten. Så vi var enige om, at jeg skulle gå i tænkeboks og se at finde frem til noget, der var bedre. Og det gjorde jeg, så jeg kan huske i løbet af eftermiddagen ret hurtigt, fandt jeg frem og ringede til ham og spillede for ham det, jeg havde fundet frem til. Det var denne lille melodistump, som står i et gammelt lovhåndskrift, Codex Runicus, og med underlagt tekst, Drømte mig en drøm i nat. Kendt som den ældste notation af noder til dansk tekst. Når jeg standsede ved den, så var det væsentligt ud fra den betragtning, at det, man skulle høre, det skulle have karakter, så det virkede som noget, man i og for sig mærkede sig, men samtidig skulle det være afsluttet. Det måtte ikke være sådan, som det var med denne melodistump til det var en lørdag aften, at man sagde, hvornår får en fortsættelse. Det skulle hvile i sig selv. Jeg tænkte på sådan noget som rådhusklokkerne, som jo kvarter- og timeslagen der, som jo virkelig inden for en ganske kort ramme bringes til at hvile i sig selv. Så jeg foreslog denne melodi, Drømte mig en drøm i nat, og han gik videre med det til kammersangeren, som var interesseret, men i første omgang sagde ja, så må maskinen laves, så den kan spille begge de 2 melodier. Men da der var gået lidt tid, så ringede Bertram Larsen til mig en skøn dag og sagde, nu er vi nået det skridt længere, at kammersangeren kun vil have den melodi, det Drømte mig en drøm i nat. Og derved blev det altså. Hvad selve denne melodi egentlig er, kan man diskutere. Teksten, der er underlagt, synes at være en stump af en folkevise, men melodien er næppe en egentlig folkevisemelodi. Sådan som noteringen er, kunne det nærmere være en af disse, som det hedder i den gamle sang, munke, som i Paris har lært at skrive vælske runer. En, som har noteret en melodistump i den tids notering, som man brugte for flerstemmig sang. Og måske prøvede, om man derved kunne frembringe noget folkevisemelodi, men det kan vi ikke sige noget om. Men som melodien står, og som den er tilpasset, mener jeg, at den har den egenskab, og det viste sig jo også, at den kunne holde til de mange års slid, at den hviler i sig selv. Den er ikke påtrængende, den er karakteristisk, men ikke sådan, at man bliver træt af den, og den er afsluttet. Det var egentlig, hvad den skulle være.